Thank you. Så, nu bliver sgu smidt af der. Ej, hvor er det meget varmere her allerede. Vi leder efter noget, der hedder Bonjour Natrang. Det er sgu her. Bonjour Natrang. Bonjour Hotel. Wow. Vi skal altså nå elevatoren op på 8. etage. Vi har nummer 803, tror jeg. Jeg trykker den til os. Wow, ser du lige der, altså. Hvor er det dog, vi skal bo, mand? Ej, der er vandet lige der. Havudsigt. Så er vi sgu kommet til Natrang. På den ene side, lækker strand, bjerge og øer i baggrunden. Så vender vi os om. Så er der bare skyskraber og storby for alle pengene. Vi har lige set en dame putte en kop ned i bukserne ude på åben gade. Pisse i koppen og tage den op igen. Jeg tror ikke, hun er helt frisk. Nej. Så sidder vi inde på sådan en lille slags kontor og leger en scooter igen. Og vi har, det er sådan lidt mere luksussted. Vi har fået lov at vælge vores egne hjelme, og vi får slik og vand, og jeg ved ikke hvad. Så det er hyggeligt. Det er lækkert. Så skal vi på tur igen. Så er vi sgu on the road again. Hallo. Så har de vist også lige fået friskole der. Trænger du på vandmelon? Ja. Jeg sagde på vandmelon igen. Hvad? Så er vi kommet til endnu et marked. Ja. Nu er der mange af her. Der er, ja, som lige så, der er rigtig mange vandmeloner ude bagved. Det er lidt spøjst, fordi der er, vi har kun lige set én båd med vandmeloner. Altså fremme. Ej, skal vi ikke lige gå derind? Jo. Det er da lidt sjovt. Jeg tror, de er faktisk vant til, at der kommer mange turister her. Ja, de sagde også, vi var lige inde og... Var det der, hvor vi lavede scooter? Hun sagde, at der er mange russere og kinesere. Ja. Og mange af de der gadesælgere, de har også alt, alt det de sælger, det står på russisk. Så det vidner lidt om, der kommer mange turister her. Er det kiwi? Hvad? Er det kiwi, han skrev der? Kiwi? Kiwi. Kiwi Vietnam. Jeg synes simpelthen, sådan en stemning her er så fantastisk. Han står lige og forhandler lidt. Så er vi kommet hjem. Efter lidt omveje og lidt værk, så fandt vi hjem uden maps. Uden maps. Og nu er vi på vej til vores værelse, fordi vi skal lige finde ud af, hvad vi gør med Richard og Johanne. Måske vi skal ud og spise aftensmad og drikke en øl. Ja. Så er vi lige mødtes med Richard og Johanne. Og vi skal ud og finde mad. Vi har fundet noget. Lækkert. Så har vi været ude at spise, og vi trængte lige til lidt, hvad kan man sige, europæisk mad. Eller amerikansk sådan set også. Vi fik nogle burger, og så sluttede vi også lige af på en fried rice selvfølgelig. Og nu skal vi lige prøve at se, om vi kan finde en lille bar og sidde og få lidt øl, og se, om vi kan spille noget kort. Så sidder vi tre. Med live music og everything. Vi har lige en lille fail med første bar. Ja. Men nu er vi her. Vi kigger lige ind i et andet hotel. Vi kan lige ane That's alright. Jeg tør at se fedt. Okay. Emil, han har lige fået sådan en uniform fra The Buffalo. Så det der, jeg synes bare, de var for fede. Så er vi røget videre. Hvad skal vi egentlig? Skal vi hjem? Skal natmad, så skal vi hjem. Jeg skal have en brandme. Det der sker, det er, at vi var på vej hjem fra den her. Og så skal vi selvfølgelig have noget natmad. Men Marie vil gerne have noget street food. Det vil vi andre over. Det skulle vi fandme ikke have. Vi har lige været i Landmart og købt nudler i stedet for. Let's get down to business. Godnat. Godmorgen herfra. Så skal vi ned og finde noget morgenmad.
Så har vi fået morgenmad. Noget mysli, yoghurt og en strawberry smoothie. Vi har fundet sådan en mango café, som de sætter regnet sammen fra i går, hvor der var brugt på øl og diverse. Det var virkelig en øldag i går. Ja, det var mega hyggeligt. Ja. Nu var vi bare lige for at spise der, og så vil vi gå tilbage og finde vores scooter. Vi skal hen til sådan et tempel lidt senere, men vi skal lige ud på busstationen og se om vi kan finde nogle billige billetter til, når vi skal tage en natbus i nat. Så kom vi sgu til det rigtige sted. Her, det er den her, vi skal med. Inde på det her, det koster det 462.000. Ja, og her, der er det den, der vi skal med. Natrang til Hoi An Danang. Det koster 360.000. This the big one with the toilet. Yeah, the big one is Vi skal have toilet. 450,000. 450,000 for one person. Can I got your name? Får vi en lækker bus til billigere penge. Ja, lækker. Blev du skulle lige styr på det? Hvad siger du til det, Emil Larsen? Jeg siger, det er fandme ikke helt tosset, det her. Nej, det er det sgu ikke. Tænk sig bare at køre her med på en landvej, så ser det sådan ud. Og så prøv lige at se en gang, hvad man altså kan finde lige ud til vejen. Det er sgu da fantastisk. Lille bitte fugl. Den synger virkelig smukt. Det er hunden, der gør. Pit stop. Jeg sidder lige her og nyder den helt fantastiske udsigt. Inden vi kører tilbage til Nha Trang. Nha Trang. Vi er faktisk i Nha Trang nu. Ja, det er faktisk. Men det er sådan, det er åbenbart en stor by, men alting sker nede ved havet, hvor byen er. Heroppe, det er åbenbart her busstationen er. Og hernede, der er der små ringe i vandet. Så skud ud, Anders Lassen. Det kan være, at du skal herned og fange fisk med dit garn. Fylder vi lige tanken op. Så vi har til hele turen. Jeg har lige en lille smoothie. Det er fint, ikke? Den er god. Mad på vejen, dem der. Så har vi lige taget scooteren hen til noget, der hedder Ponagar Temple, eller Sham Towers. Og det er altså sådan et kæmpe tempelområde med en masse forskellige templer. Lidt skidt i modlys her. Marie siger lige, at det er bygget i 900 til 1200-tallet. Hvis man vender sig rundt, så er det heller ikke en helt tosset udsigt. Vi bor sådan derovre. Så er vi ved at være her. Der har vi den. The bus station. Så er vi sgu frem. Der er busstationen. Skal vi bare finde vores bus? Nå, jeg tænker bare lige at runde af herfra. Nha Trang synes vi begge to, at man skal tage til, hvis man er i Vietnam. Virkelig et fantastisk sted, selvom der er rigtig, rigtig mange turister også. Flot landskab, man er omringet af. Så det er klart worth a visit, hvis man tager til Vietnam. Så kan vi bare sige, at vloggen slutter ikke alligevel. Det her, det spiller bare. Der er kun 2 rækker. Altså, der er... Prøv lige fylde hvor meget plads der er. Der kan ligge 2. Vi kan sove sammen derovre. Det spiller.